En far i en blodbøg på gaden, på vej lige sikkerhed med sin søn. Hans blod er også malet facaden. Han nåede ikke sin sidste bøn. Der krigstegn af liv, der ender. Intet er længere som det plejer, og venner kendes nu som fjender. Der er ikke længere børnebataljer. Måske skulle vi tage ham med os, men det er måske kors for mig at bære for os. Way downtown, de gav ham et los. De skal nå færgen, de ved, det er et must. Tiden er stivnet, livet er kaos, og døden den lurer bag byens mørke fuger. Historien fortæller om helte, en krig som denne er der ingen at finde.